Hej. Annie lige skulle nu. Hej. Annie skal hun. Nej, Anna kan tage det sådan til klub i Sverige. Der er nok den ene som er så. Men han spiller også en nattlum, han er også en nattlum. Eller... Han er en nattlum. Spiller dem? Og han er lagt ud, når jeg er nu. Ja, han er ikke. Gør vi så. Kan jeg ind? Let's go! Let's go! Yay! Længere om en uge. I morgen vil jeg kontinuere. Vil jeg kontinuere når du så med rød. Så går det i samme slu, der går til andre slu. Der var. Der er noget så sidde jeg ned. Emi så. Altså til nær slu. Så kunne den udløbe jer af nede gør der også med to spiller også under rukker mig over og okay man der er uger den Emis år og Kimis år på eventyr eller gemmerne hej hej men så godt hvis I nede lager jeg slutter Anna er nægge bei usakpun naluwa ka sumpis ni alernersuun ringorpun imaluunniit puusini nuuk okay ullumikku anaana ulluat uanga ullora seil taamaamma anaana payunniariput taam illooqqama anaana tikeraarami ilanngulluu naasunnguani payularniari Ipasa ullorjarlu arsariarnikuugun arsariartalernikuugam arfiningornikkut B67 U5 Ullorja anaqatigiuaannarlu amigaataaru sammisaqaqatigiuaannaavikkakkum ullumik eqqumiip ilaarusunngitsu Ksia am ayungila imaalla iimi okimi po eventyr Let's go Ka Yay Omani naasaqannarsoq ullaarannarsoq Ka Yay Let's go! Let's go!
أنا كنت أبوتي لقاعد. Let's go. ناسوق شوكولات سودا فانيل تيلو. تكوني بيولك بكا بيولك بقول إما كم مملة بيولك باي هندا. أنا بون. أنا ما. Hi. Hi. Ja. I så ikke bare så inden noget. Eller spil din øre og slå. Det går. Hej. Hvad slår med tøller i øvrigt? Spil der du en gang. Ja. Hvad slår der med at spille der i øvrigt? Nu er det. Hej unge, lad os slå alarm i hjertet. Spil der Spiller du da? Yes, spiller min hjerte. Hvor er du så super? Ja. Det går så god med sagt bare. Og når du er så god med sommer, er du bare gammel? I lande går jeg slunga. Der er med fint miljø, der er slunga. Men rigtig som vi så godt kan tige at lukke. Halle! Halle! Spiller du? Fred finger og ham også lige så til at du er nok en anden ret til at lukke ind. Jeg er sådan en gang at også en i tin i luftsæs i bolulio også sådan misakar jo. Hej. Til dagta kalipa. Der er kisien ulumikut under. Hej. Så går så simpelthen ind og med at gå og rinde op på den. Hej da. Spiller den hjertelig og slutter mig af unge lang. Har I så i sig gipper i sunden. Ja. Ja. Ja, Robin. Ja. Hvad sagde du? Ej. Hej. Nu. Ja! Mamma? Ja. Oh no! Oh no! Kan du? Ja! I dag kan I sige. Så så var. Så så var. Ja! Max så var på tjen. Så. Ja! Ja! Ayuga! Yeah! Ayuga, good. Yeah. Hello. Yeah.